Velkommen til Syværkstedet. Vi er taget til Saltum i Nordjylland, hvor der er uldfestival. Festivalen afholdes hvert eneste år, og dette års tema er Færøerne. Vi tager jer med rundt på festivalen og giver et godt indtryk af, hvad man kan opleve her. Velkommen til programmet. Jeg står med Carsten fra Jambo Feriecamping, som har været med til at starte Uldfestivalen, som nu er Skandinaviens største. Carsten har været med til at få Saltum på Danmarkskortet, faktisk Europakortet, i det at Jambo Feriepark er Danmarks nummer et. Kan du fortælle lidt om starten med Uldfestivalen og hvordan det hænger sammen med besøgende her på Jambo Feriepark? Det kan jeg godt. Uldfestivalen er jo startet for en halv snes år siden. Og det var faktisk to ulddamer, eller to uldpiger fra Saltum, som kontaktede mig. Og med at hjælpe med til at lægge en strategi og en vision for, hvordan uldfestivalen den kunne være. Og så lagde vi ikke overlæggeren for højt. Vi løftede den meget højt op, og sagde, at vi ville lave Skandinaviens største. Og bringe Saltum på Europakortet, som du så smukt sagde. Og det har vi gjort. Og Saltum, det er jo et rigtig godt sted at være. Vi har Danmarks bedste badestrand. Vi har en af Nordens allerbedste sommerparker fra Sommerland. Og vi har Jambo, som er en af Danmarks allerbedste campingpladser, en af Europas bedste. Og så har vi Uldfestivalen, som er Skandinaviens største. Og den trækker rigtig mange uldkvinder og uldmennesker til. Ja, og det er dejligt at se, at tingene lykkes for os. Og så har de så taget over ulddamerne, og så fortsætter du her ja, med? Ja, min opgave var at få lagt en vision og en strategi så for, hvordan tingene kan udvikle sig, og hvor er det nu, vi skal hen af. Og det brugte vi så de første 2-3 år på, og vi må sige, at vi har ramt plet. Så nu kører den jo bare af sig selv år efter år, og det er jo rigtig dejligt at se på, også for mig, som er med til at starte det op. Det er rigtig dejligt, det er lykkeligt at se, at der er noget, der kan gå godt. Så du kan se stor udvikling her i Saltum, både på Jambo og med Uldfestivalen osv. Ja. Så I prøver hele tiden at gøre det bedre og bedre og flere ja. Aktiviteter? Og... Det gør vi. Vi gør vores bedste. Da vi overtog Jambo for snart 18 år siden, der var det i middel mod det 3-stjernede campingplads, en rigtig god campingplads. Vi har så udviklet den til at være en af Danmarks allerbedste campingpladser, og vi blev kåret til Europas fem bedste, blandt de fem bedste for 2 år siden. Og vi udvikler hele tiden vores produkt og sørger for, at folk de får en rigtig god service. Og derudover så er vi gode på aktivitetstiden. Vi har 2 fantastiske medarbejdere, som ikke gør andet end at lege med børnene hele sommeren igennem og holde aktiviteter. Vi har gammeldags rundbold, vi har skattejagter, vi har fodboldturneringer, vi har alt. Og børnene de elsker de her aktivitetsmedarbejdere. De elsker også pladsen at være her, fordi det er dejligt frit. Så man kan godt sige, at her med Uldfestivalen, så starter den her campingsæson og sådan? Ja, det gør den faktisk. Vi siger, den starter lidt før påsken. Alle dem, som ligger fast, de kommer til påske, og så går det ellers i slag. Foråret kan godt være lidt dødt heroppe nordpå, fordi der er ikke så mange gæster heroppe nordpå. Det er længere sydpå. Vi bor i et tyndt befolket område i det, der hedder udkants Danmark. Ja. Og så er det godt, at man har sådan nogle virksomheder, som også får Sommerland til at skabe nogle erhvervsrelaterede jobs. Og det trækker så folk op, at vi er så gode, som vi er, både Forop og også Jambo. Ja. At det trækker folk op. Vi kan se, at vi får kunder langt væk fra, som kommer bare på grund af, at vi har 5 stjerner, og vi er gode, og vi har et godt navn. Så kommer de trofast år efter år. Jeg står med Kirsten, som har sit første formandsår her på Uldfestivalen. Kirsten, vil du fortælle lidt, hvad der skal til for at få sådan en festival op på benene? Der skal rigtig meget til, og der er mange involveret. Vi er jo en bestyrelse på 9 personer, men derudover har vi jo så kontakt med rigtig, rigtig mange andre, både foreninger og enkeltpersoner, som bidrager på hver sin måde. Og ja, det er et arbejde, vi går i gang med her til august-september for at få næste års Uldfestival i maj på benene. Ja. Så jo, det er et stort arbejde, men efterhånden er der jo sådan nogle rutiner, der man kan køre på. Og ja, selvfølgelig. Mange ved, hvad de plejer at gøre og kan gøre det igen.
Så man alligevel. Ja, det har været i gang i 8 år, men du har så stødt til her de senere år. Ja, for mig er det 2. år, jeg er i gang. Sidste år som kasserer, og nu som formand. Så du har lagt mærke til lidt, hvad der skal til. Ja, så har vi jo så de tidligere bestyrelsesmedlemmer og formænd, vi kan trække på, så det går. Udmærket. Hvor mange besøgende kommer der over sådan en weekend? Sidste år regnede vi med, at der var 20.000 besøgende, hvor de fleste 15.000, skønner vi, var der om lørdagen, og så de 5.000 om søndagen. Så vi håber, at vi kan nå op på det samme igen i år. Ja, det ville være dejligt. Ja, det ville det. Og det er jo Skandinaviens største festival. Det er det, sin art, ja. Ja. Hvor det er garn og uld, der er centrum i det. Så det er den der proces fra ulden, kan man sige, fra fårene og helt frem til strikketøjet. Det er den proces, vi gerne vil sætte fokus på. Og så gerne også kvalitet. Altså, vi bryder os ikke om, at der kommer nogen og sælger en masse billige akrylgarn, som egentlig ikke bliver smukt resultat til sidst. Det skal være de gode kvalitetsgarner. Det skal have noget med ulden at gøre. Det skal have noget med ulden at gøre. Det må godt være blandet med silke, eller med hør, eller med noget andet. Men det skal være ulden, der er centrum i det. Ja. Og dette års tema er jo Færøerne. Ja. Så hvad har der så været ekstra fokus på? Man kan sige, at så har Færøerne jo så haft en stor del af det. Ja. Hvad er så anderledes i forhold til sidste år? Sidste år havde vi ikke noget tema. Men det, der så er anderledes i år, er, at vi har sat os ind i, hvad er færøsk strik? Vi har alle sammen strikket noget. Vi har alle sammen en sjal, for eksempel, i færøsk strik. Og den trøje, jeg er på her, er også et gammelt færøsk mønster. Der blev samlet gamle mønstre ind i 40'erne på hele Færøerne fra de gamle kvinder, som havde dem liggende, inden de døde ud, og så dermed også mønstrene døde ud. Der blev de samlet. Okay. Og der har jeg så en kopi af den bog, der blev lavet der. Så det er så dem, der går videre? Det er dem, der går videre nu, og det kunne vi også se på de færinger, der var her, at de havde jo strik på, der var rigtig flot. Ja. Og når I går forbi op ved egensamlingen, så hænger der også trøjer hele vejen rundt om egensamlingen af færøske strikketrøjer. Prøver man så at lave det som de originale, eller prøver man at lave nogle nye udgaver af de gamle mønstre? Man laver nogle nye udgaver af de gamle mønstre. Ja. Og der sidder masser af designer rundt om, både på Færøerne, men også andre steder i Danmark for eksempel, og designer med de gamle mønstre, men med et moderne tilsnit. Okay. Og det er Det er vel også, hvad der skal til, hvor man kan bevare sådan interessen for ulfestivalen. Jo, for man kan jo ikke sælge en islænder, som lærerne brugte i 60'erne, vel? Nej. Nej. Ej, man skal have de unge med på en eller anden måde. Det skal man, ja. Hvordan er aldersgruppen for sådan en festival her? Jamen, det er der mest kvinder i den modne alder, der er her. Så er der nogle enkelte mænd, der tøffer bagefter og ser sådan lidt tomme udblikt. Men de kan så i år gå op og se på veteranbiler. Okay. Op i egensamlingen. Og op til smeden også. Så, men der kommer også yngre og yngre. Ja. Fordi det er en interesse, som breder sig. Der er mange unge, der gerne vil lære at strikke. Og der er mange strikkekurser, der kommer i gang for de unge. Ja. Ja, så det er faktisk en helt perfekt kombination, både for de modne kvinder, men også de yngre, som kan få noget inspiration her og se, altså tage det, de vil bruge det til, hvis man kan se det sådan. Ja, så jo, jeg synes, det er perfekt, fordi man kan jo gå rundt og se så mange forskellige udbud, både inden for design og inden for garn og inden for farver og alt, som det hele er serveret. Ja, det er rigtig spændende. Og en enkelt butik kan jo ikke have alle de tilbud i så stor en mængde, som det er her. Så derfor er der også mange, der kommer fra morgenen af og bliver hele dagen. Ja, selvfølgelig. Og slutter af, når vi slutter kl. 17 i eftermiddag. Ja. Nogen kommer måske igen i morgen. Så. Jamen, vi glæder os rigtig meget til at se videre. Ja. Tak skal du have. Jeg siger også tak. Er det første gang, du er på festivalen her? Ja, det er det. Og hvad har du fået lukket dig til? Jamen, jeg er stadig sammen med min mor, og vi var også på strikkefestival over på Fanø. Okay. Og så har hun været heroppe før, så tænkte jeg, at jeg kunne tage med. Og hvor kommer I fra i landet? Altså, jeg bor i Aarhus. Ja? Ja. Så du har kørt en rimelig lang tur for at komme hertil? Ja, vi er så oppe i sommerhus, og så en weekendtur. Her i området? I Mår. Okay. Kunne det sådan få dig til at komme herop igen til ulfestivalen? Ja, det tror jeg. Det er meget sjovt. Der er mange forskellige ting. Ja. Ja. Tak skal du have. Velbekomme.
Jeg står med Mogens, som er borgmester for Jammerbugt Kommune. Mogens, hvad kan Uldfestivalen gøre her for hele kommunen? Jamen, Uldfestivalen det er en blandt rigtig mange forskellige events, vi har i Jammerbugt Kommune, og den er med til at skabe et sammenhold i vores kommune, fordi ildsjæle, erhvervsliv og Jammerbugt Kommune går sammen på mange måder om at gøre en forskel, og det er Uldfestivalen udtryk for. Det er med til at gøre os stolte i Jammerbugt Kommune, at vi kan præstere det her i fællesskab. Det er med til at give fælles identitet, og så er det med til at trække nogle gæster til området. Ja, og når nu det er færøsk tema, så må færøerne vel også så få et lille indblik af, hvad der foregår her i kommunen, kan man sige. Helt sikkert. Det er jo den største uldfestival, der er i Norden, og dermed har den også en vis anerkendelse uden for landets grænser, så der er også udlændinge til stede på festivalen. Så det er glimrende, også i forhold til, at vi er en turistkommune, men også i forhold til, at vi er en bosætningskommune. Så det gør både noget godt for beboerne, men også for turismen? Præcis. Det er med til at binde os sammen, og det er med til at gøre os stolte som indbyggere i Jammerbugt Kommune, at vi kan noget sammen. Og samtidig så er det med til at markere os uden for kommunegrænsen og ovenikøbet uden for landegrænsen. Du var så med til at holde den første åbningstale her på Uldfestivalen. Hvordan kan du se, har du set en udvikling, siden du var med første år? Ja, jeg vil sige, at det var alle tider, da vi åbnede op der i 2007, og jeg fik lov til at holde åbningstalen, og jeg fik overrakt en uldsvætter efter, at jeg holdt åbningstalen. Og jeg må bare sige, at det er vokset år for år. Og med det gode vejr, som kommunen har sørget for i år, så er der ingen tvivl om, så bliver det den største uldfestival nogensinde. Så det er ret spændende at se, hvad så næste år kan bringe fokus. Og jeg har jo snakket med formanden og flere fra bestyrelsen, at de har jo selvfølgelig også både på tanden for næste år og næste år igen. Så det her det er en byfest, kan man sige, som bare har et tema, og som er så interessant, at man kommer fra nær og fjern. Jeg står med den færøske kunstner Astrid Andreasen, kunstner og kunsthåndværker. Vil du fortælle lidt om din dragt? Skørtet, det har jeg købt. Det har min mor syet, men hun har købt stoffet. Det er vævet på Færøerne. Og forklæde og tørklæde, det har jeg broderet som 18-årig. Det er godt 50 år siden, jeg har broderet det, men jeg har brugt det lige til nu. Og det tænker jeg, at blive ved med. Trøjen, den strikkede min mor, meget flot trøje, men sidste år var jeg altså vokset ud af den. Så. Og så gør man det, at man kan låne, hvis der er nogen, der vil låne dig en trøje, eller få en ny trøje. Jeg har lånt den her en veninde på Færøerne, og bæltet, det ejer hun også. Det er faktisk en engelsk gammel sygeplejeuniform, det har siddet på. Som en eller anden færing har købt dernede, eller hvem det nu var. Og så bliver det brugt til nationaldragten. Og brøsjen, det er sådan traditionelt færøsk. Men der er ikke så mange regler om alt det der. Du må gerne bruge forskellige, de her og det, det må gerne være forskelligt. Okay. Men du har også selv designet nogle nationaldragter? Ja, jeg har ikke designet nationaldragten. Jeg har tegnet prinsesse Marys dragt, forklæde og tørklæde, og så broderet prins Frederiks vest. Okay. Ellers er tingene syet af forskellige folk, og det er ganske almindeligt, at man gør det. Man simpelthen går til en og siger, der kan sy bukser, eller hvad det nu er. Kan du lave det her? Og kan du lave det? Kan du strikke mig en trøje? Og så sørger man selv for at få sammensat sin dragt. Men der er rigtig mange, der laver dem selv. De går på aftenskole for eksempel og lærer at sy det. Ja. Men for hvad det, 2 år siden, der kom der en butik i Torshavn. Man har sat det med i system. Det er noget helt nyt faktisk. At de laver bare det hele. Du går ned til dem og siger, kan du lave det og det og det for mig? Og så gør de det. Du har taget nogle tørklæder med. Vil du fortælle lidt om dem? Ja, det vil jeg godt. Det er sådan, at der er meget forskel på tørklæderne. De kan være vævet, som det her. Og det her er også vævet. Det er vævet på Færøerne. Vi har nogle meget dygtige væver, der sidder og laver rigtig meget til folkedragterne. Ja.
Og så har vi det, vi kalder russertørklæder. De var meget, meget populære i gamle dage, og der er også mange, der bruger dem endnu. Ja, jeg synes godt, jeg kan sådan genkende lidt farverne. Ja, du kender godt mønsteren, ja. Ja, du kan huske det. Ja. Og det her er min svigerdatters tørklæde. Så det kan du nok se. Og min datter, der står oppe i boden, hun har et tørklæde fra Ecuador, som jeg har købt. Så man har ligesom... Du ved, færinger har jo altid rejst meget. Ja. Og så har de set et smukt tørklæde i et eller andet land, og så køber de det. Og så kan du bruge det til din dragt. Så man kombinerer så det meget selv. Det er ikke sådan ja. Helt tilbage traditionelt. Nej, det er det ikke. Som man kan sige sådan. Men i dag bliver det bliver mere almindeligt med for eksempel vævet tørklæde, forklæde i samme mønster. Ja. Det er meget almindeligt i dag. Frem for at man selv broderer, eller er det det samme? Man broderer også selv, altså. Ja. Det gør man. Og det er også når mange gør på aftenskole. Eller de får en eller anden til at brodere for sig. Vil du fortælle lidt om dem, der hænger her i baggrunden? Det er... Den her for eksempel. Ja, det er min søns trøje. Den har jeg fået ind til at strikke. Jeg kunne godt strikke den selv, men jeg synes, det er bedre at bede en, der er så dygtig. Der er nogen, der strikker rigtig mange af de trøjer, og det synes jeg er bare fint. Og de er så patentlige og rigtige. Og han har selv lavet de her knapper. Jeg har designet dem, og så har han lavet dem. Og savet dem ud, og det er sølv. Og det er inspireret af det der solur. Kan du huske solur, der var ude på Tinkernes? Det var hugget ned i stenen, det er nok fra vikingetiden. Og de brugte det simpelthen dengang. Det var et tingstedet, hvor man samledes til. Ja. Og det er inspireret derfra, og så har han lavet det. Hvad synes du om, at Uldfestivalen så har valgt, at det er et færøsk tema i år? Det synes jeg er rigtig godt. Jeg synes, det er fantastisk. Bare det at se det færøske flag over det hele. Ja. Det er bare så sjovt, synes jeg. Er det første gang, du er på besøg her på Uldfestivalen? Nej, vi var her sidste år, så vi valgte at tage en tur til, for vi synes, det var så hyggeligt. Og hvordan har I så set en udvikling fra sidste år til nu? Eller? Det er blevet større i år. Der er kommet flere telte og flere udstillere. Ja. Så. Strikker du selv? Ja, meget. Så det er også det, der ligesom er med til at have interesse? Vi skal op og købe noget garn, hvis vi kunne finde noget garn. Så. Men jeg valgte i år ikke at købe noget garn. Så vi har været rundt og kigge og få noget inspiration. Hvor kommer du selv fra? Jeg kommer fra Ølstykke. Okay, så du har taget en god tur hertil? Jeg har taget en god lang tur herover af. Hvor bor I så her? Vi bor i en venindes sommerhus oppe i Sæby. Vi er tre piger, der er heroppe. Så det bliver sådan en tradition at gøre det? Det er det, ja. Det er bare så hyggeligt. Tak skal du have. Ja, velbekomme. Jeg står med John Andersen, som er formand for Erhvervsforeningen og samrådet i Blokhus. John, vil du fortælle lidt om hele området og hvordan Blokhus spiller sammen her med Saltum og hvad I gør for at stå sammen her til sådan et event? Ja, det vil jeg gerne. Jamen, vi har jo et utroligt flot samarbejde her i Blokhusområdet. Også med de byer, der ligger rundt omkring og med de events, der så sker, som vi oplever det her ved Uldfestivalen i Saltum. Ja. Jamen, så bakker vi op om det med at hjælpe med at markedsføre det, hjælpe med at få det op at køre. Og de er rigtig, rigtig gode til at trække folk til Uldfestivalen her i Saltum. Og i år er det jo så 400 års jubilæum. Ja, rent faktisk så har vi fundet ud af, at den første, der skatteyder, som betalte skat til kommunen, eller til sognerådet dengang, det er 400 år siden. Det er det, vi i hvert fald kan dokumentere. Ja. Der er så nogen, der siger, at der var faktisk nogen, der måske der var bosat sig et par år før, men det har vi ikke rigtig helt fået styr på. Men i hvert fald 400 år, det er vi med statsgaranti, som det første bosættelsessted her ved Blokhus. Og det er klart, det skal vi have gjort noget ved at have fejret. Ja. Og derfor har vi en ekstra palette af events på programmet i år. Også i forventning om, at vi forhåbentlig har kunne få de kongelige på besøg. Det var sådan set meningen, hvis vi lige sådan gerne have et royalt besøg også i det år. Fordi det er jo sådan set dem, der i gamle dage fik de første skattekroner på en eller anden måde.
Så vi håber, de vil kigge til blokhusen der og så se, ja, hvordan er det hele spændende her hos os. Så 400 år, det er vi i hvert fald, og det er vi jo. Og det skal fejres. Gør, det skal fejres, ja. Hvad har fået dig til at komme på uldfestival i dag? Det er jo alt det uld og garn, der er her, som jeg har lyst til at se. Du strikker selv? Jeg strikker selv, ja. Har du gjort det i mange år? Ja, det har jeg. Det har jeg nok gjort i 40 år. Giver det så ny inspiration ved at komme her i dag? Ja, det er rigtig sjovt at se. Det er sjovt at se, at der pludselig også sker nogle nye ting. Altså, ja, at der er nogen, der laver nyt distriktdesign, og der kommer nogle gamle ting frem, og det bliver kombineret på nogle nye måder. Det synes jeg er sjovt at se. Så det udvikler sig og bliver, ja, måske mere, ja, moderne, hvis man kan sige det. Ja, men også at gamle teknikker bliver brugt på nogle nye måder. Nu vil Berit, som er forhyrte, fortælle og vise lidt om, hvordan det fungerer, når et får skal klippes. Ja, ja. Det har taget nogle får med her, og det er en race, der hedder Spelsav, som har sådan en lang pels udvendig, og så har de sådan en tæt pels indvendig. Og dem klipper man en gang om året. Jeg har sådan en hel masse får derhjemme, nede ved Ulfborg, hvor det er sådan set klippesæson lige nu her til, ja, uldfestival, så det er jo ret passende. Det passer jo perfekt. Ja, det gør så. Ja, at det nu, og man klipper dem nu, når at sådan der bliver varmt. Altså, fordi det er jo deres vinterpels. Og du kan også se på dem, at de har sådan en kæmpe stor frakke, ja, på. Og så når det bliver sådan de der 10 grader om natten, så begynder man simpelthen at klippe fårene, fordi de går ude, så passer det så med, at man simpelthen klipper dem til sådan set nu her i maj, i juni, ja, måned, at vi klipper dem. Og for at jeg kan klippe dem, så skal vi jo have dem fanget lidt tættere på. Ja. Så har jeg en hund. Hun ligger deroppe og holder øje med noget andet, tror jeg. Nanny? Nanny? Jeg skal lige have det vågne. Kip! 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 Og hun går simpelthen ind og trykker forerne her op til mig. Gå! Gå! Og samler dem. Det er en border collie, ja, jeg har fra England og Skotland, som og trænet til at hjælpe forhyrden i, okay, i det daglige arbejde, ja, ja. Og så udvælger du et af de får, som så vil jeg tage et af dem, ja, ja, får hen til dig. Ja, ja. Kip, kip, kip. Se, nu stikker de lidt af. Gå, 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 gå. Der, der. De er jo lidt vilde, sådan, at de søger ikke hen til mennesker som sådan. Nej. Men de flokdyr, ja, så når de står sammen, så er de sådan ligesom mere trygge. Og så kan jeg simpelthen bevæge mig hen og fange dem med hyrdestaven her, som er til at tage i bagbenet. Okay. Og så kan man simpelthen starte klipningen. Så tager vi ham her. Nanny, kom her, kom her, kom. Kom, kom, kom. Kom, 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 kom. Kom. Nanny, kom her. Kom her. Kom. Ja, stay der. Stay der. Stay der. Så har vi simpelthen en vædder her, som vi skal have ned og sidde. Han er simpelthen stor. Sådan her. Sådan her. Nanny, kom her. Nu når man klipper, så skal man jo så ligesom have dem til at sidde roligt, og så kan man så starte nede her ved bagbenet. Kom, Nanny. Og kunsten er at få dyret til at slappe af, når man klipper. Ham her, han er sådan temmelig stærk. Og det er vædder. Så en basse. Det
så har vi simpelthen sådan en ordentlig manke her. Og her kan man se de der lange dækhår. Ja. Og den der helt tætte underuld. Er det al ulden her, man kan bruge sådan videre? Hvis man er håndværker, ja, så kan man. Der er mange fine projekter i uld. Det kan vi se her på festivalen. Utroligt, hvad man kan med ulden. Og hvis vi skal lave noget af ham her, så kan det måske blive sådan en stor, tyk, filtet tæppe. Fordi han er simpelthen filtet her på bagsiden. Ja. Så man næsten ikke rykker det fra hinanden. Og det er jo fordi, at ulden filter ind i hinanden, ligesom man laver filt for hånd, så gør dyrene det også selv. Almindeligvis så spinder man det på håndten eller på rok og laver sig sit garn på den måde. Her har jeg forberedt det lidt og trukket ud uldfiberne. Og så er de simpelthen lige til at putte ind i den her ten her. Og det er direkte fra... Det er direkte fra fåret, ja. Det er simpelthen direkte. Og så laver man simpelthen, man kan simpelthen lave en tråd, bare på enkelt vis. Ja. Det er ikke nødvendigt at karte og vaske eller noget. Man kan simpelthen lave det direkte. Og du kan så også tage den samme tråd og strikke her. Ja. Hvorfor kan han få et halsterklæde, ham? Den gamle vædder der. Er det første gang, du er på uldfestivalen? Ja, det er det. Hvad har lukket dig til i dag? Jamen, mig og min mor har snakket om at tage op i nogle år, og vi har strikket sammen i, det er vel 5 år efterhånden, så nu skulle det ske. Så det er selve festivalen og ikke det færøske tema? Hvis man kan det er festivalen i sig selv, okay. Ja. Så det kunne du sagtens finde på at gøre? Ja, og vi kommer nok også næste år igen. Skal I også være her i morgen? Ja. Vi har lejet en hytte lige her uden for Saltum, så vi skal være hele weekenden. Alt for Uldfestival i Saltum. Vi håber, I har nydt programmet og får lyst til at besøge festivalen næste år. Tak for denne gang.